Halløj, halløj. Ny runde. Jeg hader kloakken. Havde det sgu på fornemmelsen, så var det rigtigt nok.
Sørens. Liv, liv, liv. Jeg skal have liv. Uh-oh. Endnu værre endnu. Liv og... Ah, jeg tror, den der er bedre. Ja, jeg tænkte nok. Prøv mig ikke den her gang. Ah! Ned igen. Har der ikke noget herovre? To i liv. Jeg spiller den sikker i dag. Så må jeg bare bruge den tid, det tager. Okay, det hjælper ikke en skid. Oj, oj, oj. Jeg ved, hvor mange af de der. Ah. Slut med at være kujon nu. Hvis skulle fra, var det ham der? Smart på vej op igen. Men jeg er ved at løbe tør for skud. Kom så, kom så, kom så, kom så. Jeg er sgu ikke så glad for at rende rundt med den her. Ui, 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 ui. Ej, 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 nej, nej, nej. Det er sgu ikke en god runde. Den er sgu meget god, den der urpil, når det er, man bare lige skal skyde ind i de der skorpioner. Men jeg synes ellers ikke, den er god til at skyde larverne for eksempel, eller... Eller nogle af de andre ting.
hen. Uh-oh. Så ikke nok med, at jeg har masser af skorpioner efter mig nu også, boss. Nej, den er jo helt galt, den her. Ups. Ved du hvad, vi tager chancen. Der, den er så irriterende. Jeg klarer det sgu meget godt. Åh, Gamma. Min elskede Gamma. Jeg elsker her Gamma. Især når jeg er nede i kloakken. Så kan de der rotter bare komme ind. Hvad siger du? Jeg kan se på min våben, det der er. Er det simpelthen en med 4 piger, eller hvad? Den er sgu egentlig meget god. At han lå og sov der. Den er sgu meget god, det våben der, til bossen, hvis jeg ellers når så langt. Det kunne være det du, man skulle gøre fremover, hvis ellers man kan finde det våben der. Perfekt. Det var væk.
Jeg kommer videre til næste verden. Til krystalverden, kalder jeg den. Du skal se det våben, jeg har fået, Sylle. Men jeg har ikke flere skud. Jeg har sgu da helt glemt, jeg havde gamma. Det har jeg fuldstændig glemt. Ah, okay, jeg kan stadigvæk næste liv af dem, så jeg... Så er jeg nu... Jeg ved sgu ikke, hvad den er værd, den der med at kunne gå igennem væggen. Blev dræbt af en bil. Han kastede en bil på mig. Hold op. Nå. Like, comment, subscribe til næste runde. Ja, det er virkelig svært at komme videre herfra. Altså, jeg synes ellers, jeg klarede det meget godt på den her, men vi prøver igen næste runde.